Hej, og velkommen tilbage til Investeringsrejsen. Mit navn det er Daniel. Når du skal i gang med at investere, jamen, hvordan kommer du så i gang med at vælge, hvad du skal investere i? Hvordan du også gør alt det her? Og ja, lad os bare være hudløs ærlig. Det kan altså være noget af en jungle at finde hoved og hale i det her. Så i det her video, der prøver jeg egentlig at give et eksempel på, jamen, hvis man er helt ny og har godt og vel sparet 10.000 kroner sammen, jamen, hvordan vil jeg selv investere, hvis jeg stod i den situation lige nu her? Husk på, vi har jo alle sammen nogle forskellige mål og ønsker i forhold til ens investeringsrejser, så der er ikke nogen 100% opskrift på det her. Noget er rigtigt for nogen og forkert for andre, så det er meget forskelligt i forhold til de mål, man nu har med sin investeringsrejse. Så jeg prøver så godt og muligt at bare egentlig fortælle, hvad jeg selv vil gøre, og så er det jo brugbart for nogen, og andre kan bruge nogle guldkorn derfra, men igen, det er blot, hvad jeg selv ligesom vil gøre, hvis jeg stod i den situation. Så nu har vi godt og vel 10.000 kroner, og jeg står der helt ny, har ingenting og ved ingenting om investeringer. Jamen det første jeg egentlig vil gøre, det er faktisk at tage godt og vel 20%, altså 2.000, og så vil jeg investere med mig selv. Det kan være kurser, det kan være bøger, det er især bøger, jeg vil varmt anbefale, jeg kunne få rigtig meget for 2.000 kroner. Få købt dem, og simpelthen få læst dem igennem og virkelig forstå dem. Og på den måde ligesom udvikle mit mindset omkring de her ting her. Fordi hvis dit mindset ikke er med, jamen, så kan det altså godt blive lidt en hård kamp, det her. Og man må aldrig glemme, som jeg godt ved, at nogen synes, det kan være lidt træls penge at bruge på sig selv. Investering i dig selv er noget af det bedste, du kan gøre. Fordi det kan give så meget mere, men jeg har stort set ikke ord for det. Altså, du kan bruge 1.000 kroner på at investere dig selv, og den viden og det investering, du har gjort det selv, kan måske ende med at give dig 100.000, fordi du har lært nogle ting, du normalt aldrig ville vide, før du gik i gang med at investere dig selv. Så det vil jeg helt klart anbefale, at først og fremmest, inden jeg gik ind og købte nogle aktier, udlejningsejendom, noget som helst andet, så havde jeg taget pengene, 2.000 kroner, og så brugt dem på mig selv. Og så få købt nogle forskellige bøger og nogle kurser, og så simpelthen begynde at få opbygget min viden. Så det var nok det allerførste, jeg havde gjort med de her 10.000 kroner. Det næste, jeg har gjort, det var faktisk, så vil jeg egentlig tage godt og vel 5.000 af dem. Det skal jo lige siges, jeg elsker udlejningsejendommen. Det er simpelthen det bedste i verden. Så det er helt klart ligesom det for mig, der er mit mål. Jeg vil have flere udlejningsejendomme, også der gik i gang. Jeg vil have udlejningsejendomme. Og aktier var måske ikke den del, der sagde mig allermest. Men jeg vil stadigvæk sige, jamen hvis jeg havde 10.000, nu har jeg allerede brugt 2 af dem, så jeg kun 8.000 tilbage. Jeg ved godt, for 8.000 kroner kan du købe en udlejningsbolig. Jeg har i hvert fald ikke hørt om nogen, der har lykkes med det. Så derfor vil jeg sige, jamen i forhold til med den viden, jeg har nu også, jamen så havde jeg egentlig taget 5.000 af dem, og så havde jeg købt en aktie, der udbetaler månedligt. Og grunden til, at jeg har gjort det, det er der egentlig 2 årsager. 1. Den aktie, jeg tænker på, det er en REIT. Det er Realty. Nu skal jeg huske, at jeg siger det rigtigt. Realty Investment. Og det er faktisk, så investerer jeg teknisk set også i ejendommen. Og den udbetaler mig hver måned 15 kroner eller 17 kroner eller sådan noget. Og der er flere årsager til, at jeg vil bruge 5.000 på det. 1. Så er jeg i gang med at investere i udlejningsejendommen. 2. Det der mentale, der gør ved en, at hver måned kan du se, jeg har lige fået 15 kroner. Det vil sige, at resten af mine dage, så får jeg i princippet en gratis is. Jeg skal aldrig bekymre mig om det, ikke? Hver eneste måned får jeg 15 kroner. Det er nok til en billig is nede for Lidl af. Nu har jeg gratis is resten af mit liv. Jeg ved ikke mere, men jeg synes simpelthen, det er noget af det fedeste at se de der penge til igen. Det er så fed en fornemmelse. Og det er jo også det, der er lidt med udlejningsejendommen jo. Der er jo en husleje, der kommer ind hver eneste måned, og det er også lidt den måde, den her aktie fungerer på. Så jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt startsted. Og så også en god ting, at så kan man ligesom også få testet det ad, så at sige. Fordi hvis dit hus falder op og ned, det kan du ikke se. Altså hvis det falder hvis det falder i værdi, det kan du ikke se bare lige sådan. Og hvis det stiger i værdi, det kan du heller ikke bare lige se. Altså der kommer ikke
daglig opdatering på det. Men det kan jo til gengæld med en aktie. Og forstå mig ret, hvis man fuldstændig knækker over, at nu falder din aktie med 20%, og man ikke kan sove mere, og man er ved at få grå hår af det, jamen så bare forestil dig, at nu har du købt dit hus til 1 million, og nu kan du ikke finde nogen lejere, og du hører værdien af huset falde 200.000, så er man nok rimelig presset, hvis man er helt op at køre, og man har mistet 500 kroner på nogle aktier. Så derfor er det også en god måde at teste en selv på, og sige, okay, jeg har 5.000 i den her aktie her, den udbetaler nogle penge hver måned, det er super fedt, det har det godt med mig selv, og et godt mærke, det her det er fedt, det vil jeg gerne. Nu falder den. Okay, hvordan reagerer jeg? Går jeg fuldstændig ned med fladet, jamen ved du hvad, så er det med investering, det er i hvert fald lige noget, jeg skal tage til overvejning, og jeg skal lige sætte nogle grundregler op for mig. Hvis det ikke generer mig, og jeg siger, det er super, vi kører bare videre, okay, fair nok, så har du også sådan lidt en afklaring med dig selv. Så jeg synes, det er faktisk en rigtig god måde at komme i gang med at investere i udlejningsejendomme på. Det er relativt billigt, det er også relativt sikkert, og der er mange aspekter af det, ligesom hvis du havde en udlejningsbolig. Forskellen er dog, du skal ikke finde lejere, og du skal heller ikke bøvle med lejere, hvis det er. Så igen, det er relativt nemt for en. Så det var det, jeg havde gjort. 2.000 på mig selv, 5.000 på en aktie, en REIT, og se, så har vi jo godt og vel de her 3.000 tilbage. Og jeg har faktisk ikke brugt de 3.000 til noget. De 3.000 vil jeg egentlig faktisk bare lade være. 1, så havde jeg lidt kontanter. 2, så vil jeg lige give det en måned eller 2 med den ene aktie der, og så se, hvordan jeg havde det. Og så derefter, så vil jeg faktisk sætte en månedsopsparing op på 500 kroner. Og så begynde at få bygget den op. Fordi jamen, så har jeg en del penge, eller en del kontanter til at stå, så jeg ved, okay, nu kan den godt køre en del måneder, uden at jeg skal bekymre om det. 2, det er altid godt lige at have nogle kontanter stående, og det synes jeg bare generelt er godt ligegyldigt hvad. Bilen bryder sammen, der kommer en ekstra regning, især også hvis du er udlejningsejendom, bliver du nødt til at have nogle kontanter stående, fordi tingene går bare galt. Der er hul i taget, kloakken ikke virker, altså det sker, og det er helt naturligt, og det er ikke noget unormalt, men det sker. Hvis du ikke har bare lidt kontanter stående, så har du altså bare et problem, når de her problemer de opstår. Så derfor vil jeg lade de sidste 3.000 blive stående, og så igen efter et par måneder, så starte en månedsopsparing på 500 kroner, og så begynde at tage derfra. Så det var egentlig sådan, jeg vil gøre i dag i forhold til, hvis jeg havde 10.000 kroner. Så I kan godt se, først og fremmest mig selv, investere mig selv, så derefter investere i en enkelt aktie, der har udbetaling om måneden, og som er ejendommen, så er du i gang med at investere i udlejningsejendom. Du får udbetaling, ligesom du vil gøre ved en udlejningsejendom, og du kan ligesom få mærket efter med dig selv, hvordan det her påvirker en godt, såvel som skidt. Og så det sidste, jamen 1, så har du nogle kontanter stående, hvis der skulle være nogle problemer, og 2, jamen så efter et måned godt, så sæt den her månedsopsparing op, men lad være med, eller jeg vil ikke, det må du op til en selv, jeg vil ikke bare banke alle 3.000 af på en gang, jeg vil ligesom tage dem af de her 500 kroner hver eneste måned. Også fordi jeg tror, der er noget mentalt i det, man kan se, hvordan det stille og roligt stiger. Det ved jeg være for mig selv. Hvis jeg bare smider alt ind, jamen, frem for hvordan jeg kan ligesom se, hvordan det bliver bygget op. Det gør i hvert fald et eller andet for mig. Det ved jeg ikke, om det gør for jer, men det gør et eller andet mentalt for mig. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt. Så det var egentlig sådan lige mit skud på, hvordan jeg vil bruge de første 10.000 til at investere for. Men ellers, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Husk at smide et like, subscribe. Vi er også på Facebook. Vi har også vores egen podcast. Og vi er også på Instagram. Ellers, til vi ses næste gang. Moin.